Jeg vil nu gennemgå sætning 4, som er løsning af den logistiske differentialligning. Hvis vi har en differentialligning, vi mærke er lige med a gange m minus y gange y, og vi går ud fra, at a og m er positive tal, så vil samtlige løsninger til differentialligningen have regneforskriften y er lige med m over 1 plus c gange med e opløftet i minus amx, hvor c er et vilkårligt konstant. Funktioner af den her type de kaldes for logistisk vækst, og alle funktioner af den her type de har en række fællestræk i forhold til deres opførsel, og det er noget af det, vi skal undersøge her. Funktionen y af x er lige med 0. Det vil også være en løsning til den her differentialligning. Hvis c den er 0, så vil løsningsfunktionen den vil blive konstant, og den vil være y af x lige med m. Og det vil den, fordi hvis vi sætter en 0 ind på c's plads, så vil hele det her led blive 0, fordi noget ganget med 0, det bliver 0. Og så står der 1, og m over 1, det bliver m. Derfor y af x lige med m. Hvis c den er positiv, så vil nævneren i regneforskriften være positiv, og den vil ligge i intervallet 1 til det uendelige. Og derfor så vil funktionsværdierne det vil ligge i intervallet 0 til m, og det betyder så, at funktionen den vil være voksen her. Når x den bliver stor, så bliver e opløftet i amx, den vil blive meget lille. Og det vil den gøre, fordi at som bekendt så bliver e sat i minus, og hvis du ganger hele det her led, eller hvis du ganger am med noget, der bliver større og større, så bliver minuset jo også større og større, og derfor så bliver der også trukket mere og mere op fra m, hvis man kan sige det på den måde. Man kan med andre ord sige på en mere matematisk måde, at hvis x går imod det uendelige, så vil e opløftet i minus amx, det vil gå imod 0. Og hvis vi sætter e eller c ind i det, så vil det stadig gælde, at hvis x går imod det uendelige, så vil c gange e opløftet i amx, det vil gå mod 0. Det betyder så, at alle funktionerne, alle de funktioner af den her type, de vil opfylde, at hele funktionen vil gå imod m, når x går imod det uendelige. Fordi som sagt før, at så vil hele det her led gå længere og længere imod 0. Det vil sige, at vi kommer tættere og tættere på at dividere m med 1. Og som vi konstaterede lige før, så er m over 1 m. Derfor går den imod m. Omvendt, hvis x går imod minus uendeligt, så vil e opløftet minus amx gå imod uendeligt. Den vil altså blive større og større. Og det gør den, fordi at hvis du ganger noget minus med noget minus, så bliver det plus. Og derfor bliver den større og større. Så derfor så gælder det ligesom før, bare omvendt, at hvis x går imod minus uendeligt, så vil 1 plus c gange e opløftet i minus amx gå imod det uendelige. Og de funktioner, de vil så opfylde, at hele funktionen den går imod 0, når x går imod minus uendeligt. Når c-værdien ændres, så bliver grafen parallelt forskudt langs med x-aksen. Hvis c den er negativ, så vil der findes en x-værdi, hvor nævneren, altså 1 plus c gange e opløftet i minus amx, den vil være 0. Den funktion, den er ikke defineret her. Løsningskurvene de består af to sektioner, der ikke hænger sammen. Det vil sige de her to her.
Men de har en lodret asymptote, hvor funktionen ikke er defineret. Og man kan undersøge alt det her på kastværktøj, altså om logistisk vækst og sådan noget. Og man kan prøve, hvordan de forskellige konstanter har en indvirkning på, hvad der sker. Det var det.